Hey guys, og velkommen til den her vlog. Så i dag, der er det tirsdag den 30. maj 2023. Og i dag vil jeg gerne vlogge min dag. Jeg skal blandt andet ind og have lavet en behandling for min akneart. Så der tænker jeg jo, at jeg kan tage jer med, fordi at, der er ret mange af jer, der sådan har spurgt, hvor jeg får det lavet, og sådan, hvad jeg får lavet og sådan noget. Det er i hvert fald en behandling, der hedder Skin Pen behandling inde hos et sted, der hedder Invio Care her i København. Det er min tredje gang. Og det gør ret ondt, så jeg glæder mig faktisk ikke helt. Men det kan i hvert fald hjælpe med at få min akneart væk. Og senere skal jeg være sammen med Sara. Så ja, I kommer egentlig bare med mig på den her dag. Det ved jeg jo, at I godt kan lide. Forhåbentlig. Ej, men ja, endnu en hyggelig vlog. Når jeg vågner, så er det altid her, jeg går ud. Ej, min flotte spisestue. Og så har vi også min stue, og jeg elsker bare, når sådan morgensolen kommer ind sådan her. Måden det vitterligt sådan er sommer nu. Det er ikke lige til at forstå. Og derinde har vi mit kontor. Det skulle blive rigtig godt hver dag, så det er bare godt. Men vi skal lige ud mit køkken, fordi at jeg vil gerne lige lave mig noget morgenmad. Det ser altså spidsen klasse ud, det her. Jeg er så glad for, at jeg har fået sådan gulvtæppe og billeder og sådan ting at hænge. Herover har jeg også fået den her. Det synes jeg gør virkelig meget. Så jeg tænker gerne, at jeg vil lave noget æg med noget brød og ost og baked beans. Det er altså en god morgenmad. Det kan jeg godt lide. Klokken den er blevet 10:22. Jeg har en tid her klokken 11. Mit hår irriterer mig så meget på tiden. Det er bare blevet så tynd. Jeg har altså aldrig haft tyndt hår. Jeg har altid sådan haft ret fyldigt hår. Men jeg ved det, fordi jeg har farvet mit hår i så lang tid. Så sådan, jeg har også bare sagt til mig selv, som jeg også har sagt i mange af mine andre vlogs, at sådan, nu vil jeg bare lade det 100% være. Jeg vil ikke farve det. Jeg vil bare lade det gro. Og så tror jeg cirka, det er sådan, at back on track om et år. Jeg må bare holde ud i mellemtiden. Jeg skal til at cykle her lige om lidt, men jeg skal lige finde noget tøj, som jeg skal på. Jeg synes, det er altid lidt svært, når sådan, det er 16 grader, og solen skinner, og det bliver varmere. Fordi 16 grader kan også være kolde 16 grader. Forstår I, hvad jeg mener? So, I don't know. Og så ved jeg heller ikke sådan, okay, så skal jeg vel have en jakke på. Det er lidt svært sådan noget. Okay, måske bare sådan en sort outfit, og så en jakke over. Og hvis jeg bare lige tager det her på, og det er bare nogle sorte bukser fra Weekday Mandeafdelingen faktisk. Og jeg tror, at modellen hedder Galaxy. Og så har jeg bare sådan en sort, helt basic baby tee fra Sara. Men så tænker jeg, at jeg vil sætte den her jakke på. Ja. Jeg skal også bare hen og lave en hudbehandling, kan man sige. Fit check. Jakken er by the way fra Naked. Tasken her, den er fra Weekday. Mandekollektion også. Solbrillerne her er fra Bershka. Og mine sneakers, det er fra Adidas. Jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ned på min cykel, så vi kan få cyklet afsted mod en Invio Care. Ej, ad. Føj, føj. Hvad fuglelort. Sådan en bedøvende creme på. Det har jeg ikke fået de to andre gange, jeg har været her. Så jeg håber, det hjælper lidt på den lille smerte, det giver. Så jeg er lige kommet hjem, og jeg tænker, at jeg bare lige vil forklare jer sådan kort, hvad det her er for en behandling. Jeg har fortalt lidt om den på min Instagram, så hvis I ikke følger mig der, kan I jo gå ind og tjek mig ud. Men, som I kan se lige nu, er jeg virkelig rød i ansigtet, og det brænder da også lidt. Og jeg vil lige sige reklame her, fordi at den her behandling, dem får jeg af dem i reklamegave, for at jeg så kan dele mit budskab om, at man kan få fjernet sin ar hos dem. Der er nok mange af jer, der ved, at jeg har været plaget af cystisk akne i rigtig mange år. Jeg har været på lægekuren isotretinoin over 2 omgange i 8 måneder hver gang, så jeg har virkelig haft slemt cystisk akne op igennem mine teenageår. Det har jeg så ikke længere, som I nok kan se, men det har så resulteret i, at jeg har fået ekstremt mange akne-ar. Jeg er i hvert fald ret træt af min ar, fordi når man ligesom først er kommet af med sin akne, så ønsker man også bare den der glatte hud. Den her behandling, den er ikke kun for at fjerne akne, man kan også bruge den til at fjerne fine linjer eller store porer. Og som jeg så lige før, så er det ligesom sådan en pind, som man tager rundt. Nede for enden er der det her skaft, hvor der er rigtig mange nåle, og de går ligesom ind i din hud meget hurtigt, sådan ind og ud. Og jeg vil sige, at det gør ondt. Altså de to første gange, jeg var der til, var jeg sådan, og man sidder der og klemmer i de der smertebolde, fordi man er sådan der,
Det gør sgu lidt ondt. Hvis nogen har prøvet at blive tatoveret, det har jeg jo efterhånden et par gange. Jeg synes ikke, det er så slemt at blive tatoveret, men man skal forestille sig, at man bliver tatoveret i ansigtet. Det er i hvert fald samme følelse, men det er jo noget, man godt kan overleve. Og her i dag var min tredje behandling, og der blev jeg faktisk tilbudt at få bedøvelsescreme på inden, hvilket jo var mega fedt. Og det tog faktisk virkelig meget af smerten, som også gjorde, at min behandler kunne give den ekstra meget gas på mine kinder. Jeg sværger, det gjorde slet ikke ondt på mine kinder. Nogle gange, når hun lige kom op ved hårgrænsen, eller sådan lige lidt for langt ud her, så kunne jeg godt mærke, det gjorde ondt, fordi cremen måske ikke var blevet lagt helt derud. Det, som hele den her behandling gør, det er egentlig at ødelægge hudens overflade. Nu fortæller jeg det lige på sådan en normal sprog, så folk de forstår det. Jeg kan ikke alle de der læge. Ja. De her nåle går ligesom ind og nedbryder hudens overflade, hvor du har alle de her ar og store porer og indhulinger og alt det her. Og du begynder også at bløde undervejs. Men det er bare et godt tegn, fordi så begynder din helingsproces nemlig, og så heler din hud på ny, så den heler uden alle de her ar og så videre. Og så skal man så have et par gange. Det her, det var min tredje gang, og jeg skal nok i hvert fald have 6 gange. Men det hjælper også undervejs, under hver behandling, så bliver det gradvist bedre og bedre. Og igen, jeg er ikke ekspert inden for det her, så I kan ikke begynde at skrive alle mulige mega indviklede spørgsmål omkring det, fordi at jeg er lige så vel bare kunden, som I ville være kunden, hvis det var. Så hvis I har nogle spørgsmål, så kan I jo henvende jer til InVivoCare. Det er i hvert fald dem, der laver det på mig. Så ja, jeg vil egentlig bare lige forklare sådan, hvad det egentlig er, der sker. Hvis I har set min seneste vlog, så I, at min mor hun kom med det her gamle kamera, som faktisk er et vildt fedt kamera. Det var faktisk det her, jeg lavede min YouTube-videoer på i 2000 og aldrig. Men det er sådan gået i stykker, så jeg var lige forbi Fotografica, som sådan er en fotoforhandler her i København. Og de sagde, at jeg skulle sende det til Canon. Men hvis det alligevel koster sådan meget, så skal jeg lige finde ud af, om jeg kan købe et andet, der bare virker. Fordi jeg skal lige se, hvad der giver mening. Det er bare vildt fedt sådan at have med i byen, eller med på ferier, eller sådan noget. Det tager sådan lidt 00'er billeder. Det vil jeg lige researche lidt. Status på mit lille kamera, de reparerer det desværre ikke længere, så jeg tror måske, jeg prøver at syge på DBA. Klokken er nu blevet 13:49, og jeg tænker, at jeg vil få lavet mig noget frokost. Til frokost laver jeg sådan en kyllingesandwich med noget pesto og rucola og sådan noget. Det smager bare vildt godt. Så jeg har lige krydret det her kylling, og så skal det faktisk bare hen på min paninigrill. Jeg har også vist, at jeg har lavet den her sandwich før, men den smager i hvert fald mega godt. Jeg bruger også stadig den app, der hedder Livesum. Jeg har lavet en video i samarbejde med dem før. Jeg indtester det bare herinde hver dag, og jeg kan faktisk lige se. Jeg har tabt mig 2,8 kilo. Cirka 3 kilo til min kurve her. Den er lige gået en lille smule op, men jeg synes selv, det er ret sejt. Og det er vitterligt bare ved at være i et lille kalorieunderskud hver dag, fordi så med tiden, så taber man sig lidt. Jeg giver lige sådan nogle her brød. Også en tur her på Panini Restaurant. Man kan få dem i Rema 1000, det er i hvert fald der, jeg køber de her. Så er der frokostpause, og jeg sværger, den her, den smager så godt. Der er faktisk 500 kalorier i sådan en her. Og i den her er der jo ingen kalorier i, så det lukker den. Og jeg tænker lige, at jeg vil sidde og se lidt klovn. Jeg har set sådan alle sæsoner, så nu er jeg nået til sæson 7. Jeg synes, det er så sjovt. Altså, jeg dør af grin. Så jeg vil lige få spist og se til senere. Sådan. Så er vi live fra Gili T. Ja, hvor er du lige nu? Gili? Jeg er på Gili T. Gili tager en gang, at jeg udtale. Hvad har du at sige til vloggen? Jeg er utrolig varm, og jeg glæder mig til, at du kommer. Ja, yeah. Savner du mig? Ja. Okay. Du er meget våd. Jeg har det så varmt. Du er også bare generelt en varm mand. Du får det virkelig varmt. Hvorfor indebærer min jordrejse ikke Grønland og Island? Ja, det er du selv valgt. Det er fordi, det ville være farligt for hele mennesket. Det ville være bange for at smule. Du ville simpelthen smelte Nordpolen, hvis det var. Ja. Kan du se, jeg har det varmt? Ja, jeg kan se, du har det varmt. Det drøber. Jeg sælger stadig ud inde på min Thais. Hvis det er, så hedder jeg Louisen Madsen derinde, ligesom jeg gør på min Instagram. Men jeg skal lige ned med nogle pakker. Og der er ret mange den her gang. Jeg tror, der er sådan omkring 18 pakker. Så stakkels min pakkemand. Men de er mega søde dernede. De siger altid, når jeg kommer ind, åh, pakker der mig. Og så spørger de, hvor mange har du i dag? Så der skal jeg lige ned. Klokken den er blevet 17:47 nu. Og jeg kan lige se status på min rødme. Det er sådan gået ret meget ned, men ja. Jeg skal jo til den her gala-premiere på den her nye Netflix-film. Og mit hår er bare, jeg ved ikke engang, altså, fuck, jeg glæder mig til, at det vokser ud. Så jeg kan bedst lide, når jeg lige sådan gør noget ved det, så får det sådan lidt liv i sig. I morgen skal jeg ud og løbe. Jeg har fundet sådan en rute på 5,5 km, der er mega hård, men sådan, ja, man kan godt klare det, agtigt. Jeg bruger lige noget varmebeskyttelse. Jeg tænker faktisk, at næste mandags video bliver sådan en Q&A live update video. Det synes jeg måske bare kunne være ret fedt. Jeg er nogle gange sådan lidt bange for, om mine vlogs, de kommer til at være meget sådan de samme. Fordi når der skal en vlog ud hver uge, det er jo ikke fordi, man laver et eller andet vildt sådan hver uge. Så nogle gange så er det bare sådan, ja, når man er bare hjemme og spiser frokost, og så arbejder jeg, og så kommer jeg tilbage, og så ja, skal jeg lige mødes med en veninde. Nogle gange tænker jeg godt blive sådan lidt bange for, at
det bliver for kedeligt, eller sådan, ja. Altså, det virker jo som om, at I godt kan lide det, også bare, når det er sådan nogle helt chill vlogs fra sådan, når jeg bare er hjemme, og når der ikke sker det store. Men her i går, der sad jeg faktisk og så nogle af mine gamle videoer, og jeg har sådan en video, der virkelig sådan er min yndlingsvideo. Og det var en video, jeg lavede sådan omkring den her tid for et år siden. Men det er sådan, der var så mange ting, der skete for et år siden. Det var også sådan, lige da jeg havde mødt min kæreste, og sådan, mine veninder og jeg var sygt meget sammen. Vi lavede bare noget hele tiden, og det var bare sådan fest og farver, og sådan, altså det var sådan en god periode. Sådan alt var virkelig spændende lige der. Så den video, der er sådan næsten er min aller absolut yndlingsvlog på hele min kanal, det må nok være den her. Det er den her en vlog fyldt med Fandango. Distortion byen og sommerhustur. Det er sådan 30 minutters vlog, som jeg bare synes er vildt fed. Jeg synes generelt, mine videoer fra sidste forår og sommer var sådan virkelig gode. Og så i start efteråret, der sådan flyttede jeg, så der havde jeg sådan en masse fede flyttevlogs og min vlog fra min housewarming og sådan, ja, der skete bare ret mange ting. Men jeg føler bare sådan, ja, jeg har været i Australien og sådan noget der, og jeg har også haft fødselsdag og sådan noget. Nogle gange kan man bare godt blive sådan lidt øv, hvis at man havde det vildt fedt for sådan et år siden, og alt var bare sådan helt, ah. Og så står man og får sådan minder på Snapchat for et år siden, og man ser sådan en vlog fra et år siden. Og så er det bare slet ikke sådan samme nu. Det er bare sådan, lige nu har alle mine veninder bare altså sådan arbejde eller eksamener. Og det er bare ikke sådan rigtig arrangeret særlig mange ting. Og min kæreste er ikke engang hjemme, og ja. Jeg føler bare nogle gange godt, sådan dagene kan blive lidt ens. Når man er inde i sådan nogle perioder i sit liv, hvor man bare har en fest hver dag, skal man virkelig nyde det. Det er sådan, hvis I nærstuderer mine videoer der, så kan I også sådan fornemme. For eksempel i den der vlog, så så jeg den i går, og synes jeg, det var så sjovt, fordi at jeg havde lige inviteret, ja, hvad der er min kæreste nu, til sådan pre, hvor de så tog med os i byen. Det var helt nyt der, så man kan sådan se, når han ringer på, og jeg er sådan, hvem er det? Og han så siger Skjold, så Myrna og jeg, vi bare sådan, du ved, sådan helt det der. Det var sådan total nostalgi, fordi det dengang alt var sådan helt nyt, og det var sådan spændende, og der kom en dreng op til mig med hans venner. Men i morgen skal jeg faktisk ud og paddle med min veninde Ellen, så det bliver meget sjovt. Jeg har aldrig prøvet at stå på paddleboard. Men jeg tror, vi kører ud til en eller anden sø. Altså, jeg ved ikke, om man kan se det med mit hår herinde. Det er så frizzy. Den her video er jo også i samarbejde med Naked, så jeg vil lige få lavet resten af mit hår. Sådan det her krullede look. Så mit Naked-indslag i vloggen kommer lige her, og så kommer jeg egentlig bare tilbage til vloggen efter. Vi ses lige om lidt. Så det er blevet tid til månedens Naked Haul, og den her gang er det faktisk blevet mega efterspurgt, så jeg har glædet mig til at vise jer, hvad jeg har fået bestilt denne måned. Som sædvanligt, så har jeg altså også en rabatkode til jer, og med min rabatkode MASSEN, der får alle nye kunder inde hos Naked, altså 30%, og alle eksisterende eller tidligere kunder får 15% rabat. Her er det også lige vigtigt, at du lige husker at logge ind, eller måske opretter dig som bruger, fordi så kan du lige se, hvilken rabat du kan få. Hej, min kæreste. Nå, hvor kom vi fra? I kan i hvert fald spare med min rabatkode MASSEN. Jeg har fået bestilt en masse lækre sommer-items hjem, fordi lige nu, hvor jeg sidder og filmer det her, der er det 1. juni, og sådan, det er Distortion på Vesterbro, og det vitter lidt lige hernede, så jeg venter også på, at Silla og Angel kommer, og så skal vi til Distortion. Men jeg vil egentlig bare vise jer, hvad jeg har bestilt. Det kan være, at I får lidt inspiration af det. Og så vil alle tingene selvfølgelig også være linket nede i beskrivelseboksen. Jeg tænker bare, at jeg viser jer det her, og så kommer der try-on haul imens. Det første, jeg gerne vil vise jer, det er noget, som jeg faktisk allerede sidder i, fordi jeg ikke lige kunne vente med at åbne det. Det er den her virkelig flotte trøje, som har sådan lidt sådan nogle blonder-agtige. Jeg synes i hvert fald, at den er mega pæn, og den sidder rigtig flot rundt om min krop. Og så kan jeg bare rigtig godt lide de her lidt store flower-ærmer. Jeg har den i en størrelse medium, og den passer mig egentlig bare perfekt. Så ja, den er jeg rigtig glad for. Og jeg har stylet den her bluse med de her shorts. Dem har jeg i en størrelse 40, fordi jeg hader bare, når tingene bliver sådan lidt for stramme i det. Og de har den her virkelig flotte, lidt brune farve i det. Jeg kan virkelig godt lide dem. Bare sådan basic shorts, som jeg synes, man skal have til sommer. Det er lidt svært med shorts og sådan noget, men jeg synes, de her de er virkelig fede. Det næste, som jeg lige vil vise jer, det er den her ultimativt søde halskæde. Den er faktisk sådan lidt tung i det, men det er det her hjertevedhæng, som jeg har. Man kan få den både i guld og sølv ind på hjemmesiden, men jeg synes simpelthen, at den er så pæn. Så ja, den er jeg også virkelig glad for. Jeg har bestilt sådan en her strik, og det er sådan en strik, man godt kan have på om sommeren, fordi at selve strikket er sådan lidt let i det. Jeg ved ikke, om jeg sådan forklarer det ordentligt, men den er i hvert fald virkelig pæn, den her, og jeg har min i en størrelse small. Der er også nogle andre farver, men jeg kunne rigtig godt lide den her mørkegrå i det med de her hvide striber, så ja, den her glæder mig også rigtig meget til at bruge. Så har jeg bestilt en lang sort kjole, og jeg er så spændt på den her. Jeg har bestilt den i en størrelse small, så den forhåbentlig sidder sådan lidt stram på mig. Jeg har aldrig rigtig gået med sådan nogle her, fordi at jeg altid synes, min mave har bulet for meget ud, og sådan, jeg synes, ja,
Der er nogen, der kan bære det, andre der ikke kan, føler jeg. Jeg følte lidt, at jeg var sådan en, der ikke kunne, men jeg gad godt begynde at bære det, for jeg synes, de er så flotte, og især sådan, når man er på ferie. Materialet her er også bare sådan virkelig blødt og sådan lækkert elastisk, så det er dejligt. Så har jeg bestilt nogle hørbukser. Det er jo sommer. Måden det faktisk er 1. juni. Jeg fatter det ikke. Jeg føler lige, det har været vinter. De her bukser, dem har jeg i en størrelse 40, igen for at gøre dem lidt baggy. De er wide, står der, så de er sådan lidt brede i benene. Og så har de bare den flotteste, sådan lidt beige-brune hørfarve. Jeg kunne lige forestille mig dem her til et flot outfit også. Så har jeg også bestilt sådan en flot hvid bluse, som er sådan en wrap-around v-neck. Og så binder man den her foran ude i siden. Jeg synes i hvert fald, den var vildt flot inde på siden, og jeg kunne bare virkelig godt forestille mig den her, hvis man skulle ud og have noget aftensmad, og så med for eksempel et par denim jeans eller et eller andet. Det tror jeg ville være så pænt. Eller bare et par denim shorts. Og den her, den har jeg i en størrelse 38. Så har jeg bestilt den her virkelig søde, hæklede skjorte bluse-agtig. Jeg synes i hvert fald, den ser vildt cute ud, og det er også en sommer-item til, når det er virkelig varmt, men at man stadig sådan, det ser lidt stilet ud. Så jeg synes i hvert fald, den her, den er så sød. Og den har jeg i en størrelse small slash medium. Og de samme shorts, som jeg sidder med her i base, dem har jeg altså også bestilt i helt hvid. Så har man også bare nogle helt hvide bukser. Og jeg kan vildt godt lide de her shorts, som har det her lidt sådan tracksuit fit. Jeg kan ikke helt forklare det, men jeg synes i hvert fald, at de ser mega seje ud. Og dem har jeg også i en størrelse 40. Så har jeg også bestilt sådan en her ripped tanktop, og den her, den er i sådan en flot grå farve. Jeg har min i en størrelse small, for at den sidder sådan lidt tæt på kroppen. Og ja, jeg synes egentlig bare, at den er virkelig sød, også til sådan en sommeroutfit, når det bare virkelig er varmt, og man bare skal have shorts på. Så ja, det er også sådan en must have, føler jeg. Men jeg synes i hvert fald, at den var virkelig flot, og man kan også få den i nogle andre farver derinde. Jeg havde bare ikke lige en i grå, og så synes jeg, at den var pæn. Og også noget, som jeg altid godt har kunne tænke mig at gå med, det er sådan en her bandeau kjole, som jo faktisk bare er sådan en lille bitte kjole. Jeg elsker Naked's bandeau tops. Jeg tror faktisk, de kalder dem tube, fordi den her kjole hedder en mini tube dress. Men jeg elsker i hvert fald, når man sådan er bar her for oven. Det synes jeg er så flot. Og da jeg så, at de så havde en i en kjole, så tænkte jeg, okay, jeg bliver nødt til at prøve det. Det kan jo være, at man bare ser vildt godt ud. Og hvis man lige pludselig skal et eller andet fint sted hen, så er det bare sådan fedt at have sådan en her kjole. Og her til sidst, der har jeg altså bestilt nogle bikinier, men dem prøver jeg altså ikke lige på. Inde hos Naked har de i hvert fald et kæmpe udvalg af bikinier, og nu er det jo bikini season. Jeg går lidt amok i de grønne bikinier, som I nok kan fornemme. Den første bikini, det er med det her flotte mønster. Jeg synes i hvert fald, den var så flot på modellen derinde. Og det er med sådan nogle, hvor man binder den her i siden. I kan også lige se toppen hertil. Den er virkelig pæn, og man kan jo både vende den her vej og den her vej. Og det er også bare, hvor man binder op i nakken og binder på ryggen. Og begge dele her har jeg en størrelse medium. Og så har vi igen en grøn bikini, men med det her mønster. Det er med sådan et blomstermønster. Jeg synes i hvert fald, det er vildt pænt. Det er samme model, altså hvor man sådan binder dem herude til siden. Så det her, det er underdelen. Og så har vi overdelen her, men den ser lidt anderledes ud. Det er meningen, at man har den på sådan her, og så binder man den ligesom rundt om her. Kan I sådan fornemme det? Så stoffet går sådan lidt med ind under din armhule. Og så er det det her oppe, der sådan er ved kavalergangen. Den så i hvert fald også virkelig flot derude. Jeg kan virkelig godt lide det her sådan grønne blomster. Det giver sådan lidt... Nu har jeg aldrig været på Bali, men jeg får lidt Bali-vibes over det her. Så ja, det var egentlig alle de ting, som jeg har bestilt den her måned. Jeg synes selv, det er nogle virkelig søde sommer-items, så de har virkelig mange fede sommerting inde hos Naked. I kan jo tjekke det ud, der er links ned i beskrivelseboksen, og så husk, at jeg har den her rabatkode, Massen, som giver nye kunder hos Naked 30% og tidligere kunder 15% rabat. Men i hvert fald, så synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe tilbage til vloggen. I'm back. Jeg håber, at I nåede mit lille hår. Overvej, nu har jeg lige fået lavet de her krøller. Overvej, synes, hvor meget det lige gør for mit hår. Det giver bare sådan helt volumenagtigt, at der lige kommer lidt spil i det. Og det giver det der sådan flade, tynde noget, som det er desværre blevet til. Altså, det er jo så pænt, det her. Ej, jeg har ikke lavet den her frisure i sygt lang tid. Pænt. Nå, men klokken lige nu er faktisk præcis 18, og jeg skal mødes med Sarah her om en halv time. Jeg er blevet lidt sulten, så jeg tror måske faktisk, at jeg lige laver noget lidt nemt og lækkert. Jeg tror, jeg laver mig en toast, bare med noget ost og en skive kylling. En kyllingetoast. Det har jeg heller virkelig ikke fået i lang tid, så det tror jeg lige, jeg laver. Der er faktisk 472 kalorier i sådan her to. Vi er kommet ind i en periode, hvor jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at se den her film. Jeg var her jo her forleden med Katrina, der var inde og se en lille havfugl. Men den her gang har jeg taget Sarah med. De laver altid det der royale med. Hygge med tørsten. Blondies på tur. Kæft, mand. Er der fyrværkeri eller noget?
Klokken den er 22, og jeg er kommet hjem fra den her filmpremiere. Altså morgenklokken er 22, og det er vitterligt stadig lyst udenfor. Det var også bare sådan, da jeg gik hjem fra biografen, der gik jeg bare, og det var seriøst varmt. Altså sådan, det var slet koldt eller noget. Så det går ud til mig, når jeg ser den her, og det er vinter. Det er helt vildt, det skal man virkelig appreciate, mens det er her. I hvert fald, jeg synes, det var en mega god film. Helt klart et kig værd på Netflix. Og derudover, så tror jeg ikke, at jeg har så meget andet i den her vlog, end at sige tusind tak, fordi at du har set med. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv Christoffer, fordi at han var faktisk overraskende god til skuespil. Altså, han spillede virkelig godt. Så gå ned i kommentaren og skriv Christoffer. Christoffer. Men, fuck det varmt. Jeg var egentlig bare smide tøjet og lægge mig i seng. Så det er egentlig bare det, der skal ske. I kan se min rødme her. Der er ikke nogen, der har kommenteret på det, men man må da tro, at jeg har ligget for lang tid i solen. I hvert fald, så tusind tak, fordi du har set med. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej! Let's get it, rock the bone, up on the bone, up in this mess.